kender sikkert til problemet med at få sagt nogle af livets svære sætninger. Ja? Hej, jeg vil lige spørge om det. Dette problem kan nu blive fortid takket være Risings nyeste service. Sig det med kendte. Hej, det er mig, der er David. Jeg undskyld, vi lige sådan ringer på, men altså, det er jo mig, der har lavet alle de her scener, ikke? Så jeg har også været mere vild med dans og toppen og poppen og sådan noget. Jeg vil bare lige høre, om du vil med i Biffen med Mikkel? Ja, helt klart. Sig det med kendte gør helt sikkert din hverdag lettere. Mikkel, han er kommet til at smadre et par ruder nede i drivhuset. Hvad har du? Hvem fanden er du? Jamen, jeg hedder Joachim Ingersen, og jeg har vundet vild med dans, så... Det er helt fint, så. Det skal du ikke tænke på. Det er helt i orden. Bestil nu på dr.dk/ultra. Hvis du bestiller allerede nu, får du også kendt det med, som selv din far kender. Hej. Hej. Jeg hedder Tine Gøtsche, jeg er hende der fra TV-avisen. Jeg skal bare sige til dig, at Mikkel her, han har glemt sin regnjakke igen. Okay, skat, det gør ikke noget. Vi køber bare en ny. Det er fint. Så prøv, sig det med kendte.